svømmer der i havet, det er så godt, at vi sidder her. Og det er som såkaldt e-point transferføl. Så det er altså en uro, vi ser her med føl. Men den er ejet og opdraget af Stilor Jan Rosgaard, så det er en stund. Tak for det sidste følge. Kalorien 44 er der omkring Jasper. Der er Jazz.